Hej alle sammen, i dag vil jeg gerne lave 3 minutes makeup challenge. Og så er der lige noget, jeg skal huske at sige. I mine andre videoer, der snakket om, har du set min forrige video og sådan noget, men de er ikke sådan rigtig blevet delt ind, sådan som jeg har sagt det. Så det skal jeg ikke rigtig gå efter. Og så har jeg også 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ting, jeg vil bruge her. Og det er først 2 mascaras, en øjenskyggepalet, en læbepomade, en pudder og en bronzer og blush. Dog kan jeg ikke finde min bronzerbørste, så jeg bliver nødt til at bruge min blushbørste til bronzeren. Men når den sætter på 60 den her, så går jeg i gang, fordi jeg har ikke lige et ur. Da jeg filmer iPhone, den ikke har med strøm, så nu venter vi lige lidt, indtil den går ud på 60, og så går vi bare i gang. Nu starter vi med makeup challenge, og jeg starter med at sætte en pudder. Det er bare sådan en hylde fra Laura Page. Jesus, for helvede. 10 sekunder er allerede gået 11. Sådan der. Så vi bruger pudder. Godt bronzer. Så. Så skal vi have bronzer, blush hedder det. Godt. Nu skal vi have. Nu tager vi min mascara. Jeg tager min Max Factor mascara. Så har jeg den på for helvede allerede 1 minut gået. Så tager vi den her fra Clinique til under. For helvede, skyld mig. Skal vi se. Den her lidt borgen her. Jeg ved ikke, om man kan se det, men den er god nok. Så tager vi øjenskygge, og jeg bruger sådan en lys og mørk. Fuck, det er hårdt det her, mand. For helvede. Det er jo lige lidt mere. Et minut tilbage. For helvede. Det øjenskyggen, den skal altså sidde rigtig godt. Så når vi sætter øjenskygge, og ikke om I kan se det, så tager vi en sort en. Sølv. Sort med glimmer i. Luk. Min Q-parfume. Skynd mig, vi har stadig et halvt minut. 20 sekunder. Så prøver jeg sådan en anden lip balm. Skynder vi mig den her fra Fruit. Shit, det skal gå hurtigt der. For helvede. Sådan. Shake. Færdig! Jeg blev færdig til tiden, og jeg ved ikke, hvad jeg synes om mit fine makeup look her i dag. Jeg er jo stolt. Og jeg kan huske, at Beauty by Louise, tror jeg hun hedder, hun også har lavet det her for kort tid siden. Og der har hun simpelthen sagt, at man skulle skrive, når man også har lavet et 3 minutes makeup challenge. Og nu har jeg bare tænkt mig at skrive til hende og få den her video opladet og uploadet og det hele, så thumbs up. Ja. Og jeg skal til at have ryddet op på mit værelse. Eller det er vel rent, jeg ved ikke, om I se det. Ej, nu går mit kamera i kluder, så det gør vi ikke. Hvad sker der for det her kamera? Undskyld folkens, det er lige for det. Det er også, men det er bare mit kamera, det er lidt. Eller sådan.
Husk at kommentere og abonnere. Husk at følge mig på Instagram. Jeg hedder Miss, altså M-I-S-S. Det er den der streg helt ned for neden, altså helt ned for neden. Og så dancing, D-A-N-C-I-N-G. Husk at følge mig. Nå, ja, hvor det var.